Hey, Dreier! Hey, Danny! Bare det de samme sted, du og alle har en ordner, du ved. Hvad har du lavet din sommerferie, Hugo? Nå, jeg har faktisk været en del ved stranden. Og... nogle nye damer, eller hvad? Ja, der var faktisk en, der var rimelig sej, synes jeg. Altså, sejt, sådan frisk med det hele. Også med. Jeg står her med Helle og Freddy som instruktør på Danmarks hyggeligste sommerspil i Ølgod i år, som er Grease. Hvad er det, de kan opleve i år, Freddy? Jamen, som du selv siger, så kan de jo opleve Danmarks hyggeligste sommerspil. Og så kan vi opleve Grease, en fantastisk forestilling, som jo er kendt over hele verden og er alle årgange jo, så det bliver super godt. Helle, du kan supplere lidt. Ja, det kan jeg sagtens, fordi at, det som publikum også kan opleve, det er, at vi har haft et fuldstændig fantastisk skuespillercast. Og de har fra dag 1 af leveret varen, altså, og der er fuld energi, og der er bare, altså, de giver den fuld max, altså det gør de. Så publikum kan godt glæde sig til, at der bliver spillet til bagerste publikumsrække. Ja, ellers andet, I kan supplere med lige. Jamen altså, vi har jo bare haft et fantastisk team i både koreograf og korleder og orkesterleder. Altså det har været helt sublimt samarbejde, vi har haft. Og samtidig med det, så må vi jo også bare sige, at den her scene, som vi har fået skabt i år, det er bare blevet helt perfekt. Så vi glæder os simpelthen så meget til, at folk skal komme op og opleve det her oppe i skoven i uge 33. Og... well, suck up, baby. Roll up in the crazy jeans. Gonna rock to the music. They're shaking, everybody's shaking at the high school hall, shaking at the rolling at the high school hall, yeah!